Den 1. maj startede Danmarks største renovering, nemlig i Vejleåparken. Hele 1,5 milliarder skal der bruges hen over de næste 10 år på at forbedre områdets boliger. Dagen blev festligt markeret med en stor familiefest. Nu kan I godt begynde at komme hen, for nu kommer der knald på jer hen på scenen. Jeg skal komme med nogle praktiske meddelelser. Der er nogle toiletter. Hvis det strålende vejr her har gjort, at nogen skal tisse, så foregår det altså i to afdelinger herhen. Der er nogle toiletvogne lige ved siden af scenen, og så er der nogle lidt længere henne i forbindelse med alle de boder, som er over på den anden side af gangstien. Og så har vi jo på grund af vejret haft den kedelige ting, at den store ballon, som skulle have været sat op deroppe, den står faktisk oppe på bakken i en vogn, men det kan, at på grund af den hårde blæst, så kan man simpelthen ikke pumpe den op. Det er for farligt, den er ryge ind i bygningerne og sådan noget. Men vi har lavet det på den måde, at nu bliver der ikke sendt én ballon op, nu bliver der sendt flere hundrede balloner op, fordi der faktisk bliver sendt en ballon op for hver af de lejligheder, der er i Vejleåparken, og der er en bolig derhenne, hvor man simpelthen kan gå hen og få et ballon, som man putter en lille hilsen i. Man selv skriver et ønske for fremtiden, hvordan det skal være at bo i Vejleåparken. Og så er der nogen, der pumper dem op med helium, og så sender vi dem alle sammen afsted. Og så er der på bagsiden sådan, at når man finder den over i Sverige eller et eller andet sted, så kan man gå ind på www.vejleåparken.dk, og så kan man vinde en præmie. Så vi får på den måde nogle hilsner fra hele Skandinavien måske. Så det må vi bede om på et tidspunkt i løbet af dagen at gå over til det lille telt derovre og sende en hilsen til hele verden her fra Vejleåparken. Den nye Vejleåparken går i luften, står der her på skiltet ovenpå, og det foregår altså på den måde. Og så skal jeg så her efter lige sige, at der var også planer om, at den store tegning, som der har været en masse børn, der har tegnet nogle tegninger, som skulle sidde på siden af ballonen, de vil også blive hængt op her i løbet af dagen. I stedet for at sidde på ballonen, så kommer vi til at sidde på et af de store hegn rundt her omkring. Det vender vi tilbage til, men nu vil jeg gerne give ordet allerførst til formanden for AAB, Søren Thomasen. Velkommen. Tak for ordet. Den 1. maj er jo noget helt særligt, og på dagen i dag, den 1. maj 2003, har vi lov til at være stolte og glade, for dagen i dag er og bliver noget særligt for alle afdelingsbestyrelser og beboere i hele AAB. Som formand for Arbejdernes Andels Boligforening er jeg stolt og glad i dag. For i dag kan jeg erklære Danmarks største renovering for flyvefærdig og klar til at gå i luften. Og som beboer i AAB er jeg selvfølgelig også stolt og glad. For jeg er medlem af en boligforening, som fortsat kæmper for at udvide beboerdemokrati og bedre boligvilkår uden nogen form for spekulationsgevinst. Med startskuddet i dag på renoveringen her i Vejleåparken markerer I jer som et godt eksempel på, at selv højflyvende visioner og idéer kan formes til gennemførlige planer, når man har modet og viljen og et brændende ønske om at skabe bedre boligvilkår. Boligvilkår, hvor der er indtænkt mennesker, liv og trivsel for både unge og gamle, og selvfølgelig også os midt imellem. Jeg er selv afdelingsformand i en noget mindre bebyggelse end denne. Og set fra denne vinkel ved jeg, hvad det koster af tid og energi, når en afdelingsbestyrelse skal omsætte drømme og idéer til handling. Den indsats afdelingsbestyrelsen her i afdeling 55 har leveret er helt enestående og imponerende. Jeg synes, det er godt gået. Men i sidste ende er det jo alle jer, der bor her i Vejleåparken, der bestemmer. I har blandt beboerne valgt nogle til at sidde i afdelingsbestyrelsen. Dem har I givet tillid til at varetage jeres interesser i forhold til det, der nu sættes i gang og vil præge bebyggelsen, ja hele Ishøj, i de kommende år. Da afdelingsbestyrelsen på beboermøder fremlagde en samlet plan for renovering til jeres endelige beslutning,
valgte I med overvældende flertal at bakke op om afdelingsbestyrelsens forslag og vise den jeres tillid til det arbejde, de hidtil har udført. Jeg ved, at I ikke vil komme til at fortryde, at I har givet afdelingsbestyrelsen jeres tillid. På ABs vegne skal jeg nu, hvor jeg har ordet, benytte lejligheden til at samtidig at sige tak til alle de mange samarbejdspartnere, som har gjort det muligt at nå frem til, hvor vi er i dag. Jeg ser frem til et fortsat godt og frugtbart samarbejde, så vi i fællesskab med gejst og engagement og professionalisme sikrer, at renoveringen gennemføres med succes. Og som man siger, enhver god byggesag skal jo starte med en værelighedsdag. Så det må være i dag. Til slut vil jeg rette en særlig varm tak til borgmester Ole Bjørnstorp. Du har også været med til at gå i spidsen for at få denne renoveringssag sat på dagsordenen og realisere. Uden din ildhu og omsorg for Ishøjs borgere, ville renoveringen ikke have fået det format, der skal til for at skabe attraktive boligvilkår i Vejleåparken, som vil række langt frem ind i dette årtusind. Tak skal du have, Ole. Og tak for ordet. Jamen, vi skal da også høre på mesteren. Og allerførst vil jeg lige sige, at de unge mennesker, som har lavet tegninger til den her store tegningkonkurrence, vi har haft herude, der vil jeg godt gøre opmærksom på, at lige efter borgmesteren har været på, så vil vi godt uddele de tre præmier til de bedste tegninger. Men Ole Bjørstrup, borgmester i Ishøj Kommune, velkommen. Tak. Tak. Og vi kan jo sige nu, at vejret efter omstændighederne er ret godt. Men jeg vil også gerne sige velkommen til denne meget store dag. Ikke kun for Vejleåparken, men vi synes også i Ishøj Kommune, at det er en meget stor dag. Vejleåparken står over for en kæmpe forandring. Og det er jo, som alle siger, den største enkeltrenovering nogensinde. Ishøjplanen, som det jo oprindeligt hed, blev planlagt i slutningen af 60'erne og bebygget i datidens materialer, altså det var jo før energikrisen dengang. Og det vil sige, at bebyggelsen rummer nogle dejlige store lejligheder, men det vil også sige, at isoleringen blandt andet jo ikke kom helt i top. Der er gennem årene gennemført også mindre renoveringer her i Vejleåparken. For eksempel er vinduerne blevet repareret. Det har dog ikke løst problemerne. Det kan man jo godt sige, uden at overdrive særlig meget. Der har derfor nu, gennem nogle år, været arbejdet med det, som i dag er helhedsplanen for renovering og modernisering af Vejleåparken. Og denne helhedsplan skal sikre, at alle problemer er blevet vurderet, og der er fundet løsninger på, hvordan man kan gøre tingene bedre og flottere. Og det glæder vi os alle til, vil ske i de kommende år. I, der bor i bebyggelsen, får næsten en helt ny bebyggelse at bo i. Og både beboerne og resten af Ishøjs borgere får en meget, meget flot bebyggelse at se på. Det nye Vejleåparken bliver til virkelighed gennem de nærmeste år. Det er flot gjort, alt det, der har gjort indtil nu. Og der bliver virkelig tale om så gennemgribende en renovering og modernisering, at vi ikke vil kunne kende bygningerne og udearealerne igen bagefter. Der kommer nye badeværelser, nye vinduer, nye tage og facader, og en række tekniske installationer skal jo også udskiftes. På nogle af blokkene kommer der en ekstra etage, og i alle opgange etableres der elevatorer, hvor disse etager laves, så de gangbesværede får lettere adgang til boligerne. Langt de fleste af enkelhyblerne bliver slået sammen, så de i fremtiden bliver til moderne torums ungdomsboliger. Samtidig bliver der bygget 48 nye ungdomsboliger på ydersiden af bebyggelsen, lige over for gadekæret. Og dette byggeri går jo også i gang nu. Ja, og også skal vi også nævne, at det andet boligselskab, Ishøj Boligselskab, jo også går i gang nu
med at bygge 42 nye to- og trerumslejligheder ud mod Ishøj Søvej. Ja, det bliver jo rigtig flot alt sammen. Det er som sagt en meget stor byggesag, og selve planlægningen har der også stået på i meget, meget lang tid. Det stod dog allerede tidligt klart, at Boligselskabernes Landsbyggefond ville bidrage til, at den økonomiske side af sagen ville blive overkommelig for beboerne. Det nytter jo ikke noget at renovere bebyggelsen, hvis huslejerne bagefter bliver så høje, at lejerne ikke kan betale huslejen. Samtidig har både kommunen og Boligselskabernes Landsbyggefond lagt vægt på, at man nu gør bebyggelsen klar til at kunne holde i mange, mange år fremover. AAB har sammen med deres rådgivere lagt utrolig mange kræfter i dette arbejde gennem de seneste år. Og jeg synes i dag, at vi står med et flot resultat, som nu skal realiseres. Og det bør vi rose alle, der har været med i dette projekt, for. Ja, vi har haft svært ved at vente på 1. maj alle sammen. Vi vil jo gerne sætte det i gang så hurtigt som muligt. Men vi kan i hvert fald konstatere, at nu sker det. Nu bliver det sat i gang. Og det kan da godt være, at denne store byggesag, der nu starter, vil virke noget generende i hverdagen for mange af beboerne. Så meget skal der jo bygges. Så meget håndværksarbejde vil der blive sat i gang. Men vi ved jo, at resultatet bliver godt, og så kan vi selvfølgelig også alle sammen leve med det. Jeg ved jo, at AAB har gjort meget ud af at informere beboerne, så de bliver holdt underrettet om, hvornår tingene sker. Vi har set infoboksen, der har kunne give svar på mange af de spørgsmål, der er stillet. At renoveringen er stor, det kan vi jo se på de svimlende tal, som når jeg har nævnt dem rundt omkring 1 milliard til renovering, og med nybyggerierne 1,5 milliard, og jamen det er jo ikke rigtig noget, folk kan forholde sig til. Det er så svimlende summer, at man siger, nå ja, det er jo fantastisk stort, men alligevel, vi ved, der ligger så mange ting i det her. Så mange ting, alle byggeomkostninger skal have været indregnet i det her projekt, således at vi kan sige, at den totalsum blev altså denne 1,5 milliard. Der er den billige finansieringsform, der også gør, at huslejerne i de nuværende lejligheder bliver fornuftige og overkommelige efter renoveringen. Og beboerdemokratiet har jo også med meget stort flertal tiltrådt helhedsplanen. Så med alt det kan jeg også sige tillykke af, at det har haft så stor en opbakning alt sammen. Jeg synes, vi skal glæde os over, at nu starter det hele. Nu er vi kommet igennem de første trængsler med papirarbejde, og det er altid noget, der tager lang tid. Og så håber vi, at det her bliver altså et byggeri, som når det står færdigt, så kommer de valgfartende fra indland og udland for at kunne se, at sådan kan man altså gøre i Danmark, sådan kan man altså gøre i Ishøj. Jeg synes, vi skal lade Vejleåparken og dens beboere leve 3 gange, og også det lange, for alt det, der skal ske, det fantastiske, der skal ske. Beboerne længe leve! Hurra! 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 Tillykke med det! Ja, og så er det store øjeblik kommet, hvor vi skal overrække præmierne for tegnekonkurrencen. Der er en tredje, og en anden og en første plads. Og nu har der været mange, mange elever fra skoler og alle mulige andre med til at tegne, så det er jo ikke sikkert, at de er her, men det er jo spændende at se, om de 3, der har vundet, om de faktisk er blandt dem, der står her. Tredjepladsen går til Nanna Lemming Jensen. Er Nanna til stede her? Ja, hun er der. Er du der? Jamen, så skal du herop, jo. Du må udenom, og jeg kom du bare op. Det er borgmesteren, der vil overrække noget til dig, nemlig. Ja, det er det.
hvad var det, Nana B. Hun fik? Nogle CD'er med Karen Busk. Ja. Den næste anden præmie går til Bystra Inchidai. Ja, okay. Det kan være... Kan du ikke komme... Skal du se, du skal hen til derhen, ja, helt derhen, ja. Ja, og det, du skal have et kamera simpelthen. Værsgo, borgmesteren vil gerne give dig et kamera. Så kommer det spændende øjeblik, når vi når til første præmien. Og første præmien i tegnekonkurrencen i forbindelse med hele det her projekt, den går til Arefe Nur Sagan. Ja, ja, ja. De er her alle sammen. Jamen, det er jo en cykel, du får som første præmie. Værsgo. Så meget om vores helhedsplan i den seneste tid, og der er brugt så mange fine gloser af arkitekter, professorer og andre eksperter. Derfor så vil jeg ikke gå i konkurrence med eksperterne og de fine ord. Jeg vil tale ud fra eventyrets verden, hvor alt som bekendt altid ender godt. Da Vejleåparken fyldte 25 år for nogle år siden, valgte jeg i den tale, jeg holdt, at kalde afdeling 55 for datteren af Strandgården. Datteren, der dengang fyldte 25 år, havde fået briller. Det vil sige, det var i form af aflukkede altaner. Hendes sjæl, der var i forvejen var dukket op i 4.000 enheder, var blevet lidt betænkelige. Derfor fik hun dørtelefon. Derfor kunne hun bedre værne mod ubudne gæster. Det var sådan en form for lidt psykoterapi. Men nu er gårdmandsdøtre jo forfængelige. Derfor har hun skreget længe til os, hendes værger, afdelingsbestyrelsen, at nu vil hun altså gerne have en alvorlig ansigtsløftning. Den var gruelig gal med facaden. Den er lige ved at krakelere, sagde hun. Se selv, der er taget prøver, og der er celleforandringer. Det måtte der rettes op på. Se ud, det kunne hun heller ikke mere, uden at få vand i øjnene, når det regnede. Kort sagt, hun måtte også have nye vinduesglas med nye og moderne rammer. Somme steder synes hun også, at hun var vokset nedad, og hun ville gerne have en etage mere at gøre godt med. Men det kan tage tid at bringe de sjæle helt derop, så derfor kunne der godt bruges et moderne transportmiddel. Så vi valgte at etablere elevatorer, således at de gamle sjæle også kunne komme op og nyde den flotte udsigt. Hun er også blevet meget tynd i toppen. Et nyt tag
Det ville gøre underværker. Hendes indre sjæl var dog holdt så ren, at hun næsten har slidt bade- og toiletfaciliteterne op. Og det aller værste, hun har også lagt sig ud. Og derfor spurgte hun, om vi ikke kunne give hende lidt mere plads til den personlige hygiejne, så kunne de sjæle, der også har fået en eller anden skavank med tiden, også blive boende. Som det er nu, så kan man jo hverken vende eller dreje sig, sagde hun. Til sidst så havde hun også et kæmpe ønske om, at når hun slap os sjæle ud, så skulle vi da også have noget smukt at se på. Bestyrelsen, som jo har påtaget sig at passe på hende, undersøgte mulighederne og prisen. Jo, sandelig om ikke vi kunne opfylde hendes ønsker. Dog måtte vi omkring Landsbyggefonden, ja så stor er hun faktisk, og til kommunen for at spørge om finansiering. Det fik vi så et godt tilbud på. Så var der så tilbage at spørge alle hendes sjæle, om de ville være med til at spytte i kassen. Efter mange fortrædeligheder, som der jo er i et hvert eventyr, hvor alle skal gå så grueligt meget igennem, så lykkedes det langt om længe at få de fleste til at indse, at det skyldte vi Strandgårdens datter. Dette for at sikre hendes velvære, og dermed sikre hende en tryg fremtid. Samtidig besluttede vi også at overraske hende, nemlig på den måde, at hun nu fik briller uden vandfald. Det kunne være helt i top, hvis hun så også fik noget smukt at se på. Derfor kom der gang i udemiljøet også. Vi har faktisk fået en masse ambassadører, der gerne vil medvirke til at se til, at det bliver gjort ordentligt. Strandgårdsdatteren får en dag et stykke kunsthister her at kigge på, hvor ikke mindre end en kongelig hofleverandør har sat sine fingeraftryk. Jo jo, en sådan stor operation tager jo meget på krop og sjæl. Derfor rådede kirurgerne os til at gøre det af fire omgange. Det er så det, vi går i gang med dette store projekt. Og vi ved, at alle sjælene glæder os med hende. Vi håber, at det bliver en meget vellykket plastisk operation. Vores hjertebarn skulle jo nødig ende som en vis her Michael Jackson, hvor han taber næsen. Eventyret det skal slutte med, at vi alle lever lykkeligt til vores dages ende og passer godt på Strandgårdens datter. Jeg siger tak for ordet, og så vil jeg bede, om I alle vil råbe et trefoldigt leve for Strandgårdsdatteren. Vejleåparken, længe leve. Hurra! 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 Tak for ordet. Og hvis der er det, så vil jeg godt bede en pølse også. Jeg prøver. Det kan handle i lommen, nemlig. Ja. Tak skal du have. Skal vi lave på stue? Gud, hvad er det der? Tempest på dig så. Nej, det er ikke så meget. Jeg er på vej. Ikke ved siden af jer.
sådan. Og du går efter kaptajn K. Så og jagter kaptajn. Nu skal I slås ned, fordi han falder i vandet. Okay, hva, hva. Ja, fan. Ja. Asadullah på trommer. Maria Akhtar. Se, jeg har noget her. Det er guldmedaljer. Og meningen er jo, at vi skal have givet nogle medaljer i forbindelse med rundboldturneringen. Og du ved jo noget om det. Fortæl lige, hvad skete der egentlig over på den bane? Var det godt? Det var rigtig godt. Det var helt vildt med at spille, men det var ærgerligt, at vi ikke havde flere med. Ja, men jeg har taget rent nok af lommen. Der var 12 børn dernede, men det var ærgerligt, at vi ikke fik flere. Jamen, så kan jeg overrække præmien til alle børnene jo. Det var svært at finde ud af, hvem der var nummer 1 og 2. 500 kroner til deling, hvis vi vil. Er der, vil det sige, at der er guld til hele striben der? Hold da op. Hold da op. Det er jeg spændt på at se. Ja. Jeg kan hjælpe med at holde, måske. Man ligger 500 kroner til delen. Ja, tag fra den ene. Jeg er for gammel. Du må ikke spille. Hey! Ja, endelig kommer. Nej. Ah, det var 12 til 13. Det skulle være derovre. Jamen, det skulle være derovre. Jamen, vi skal jo tage videre i programmet, og nu kan der lige komme en kort tale. Og det er Lena Lyngså Jensen, som er formand for Ishøj Boligselskab. Hun vil give jer en kommer med på vejen. Velkommen til Lena. Jeg vil sige god eftermiddag alle sammen. Så er dagen endelig kommet. Denne dag, som vi alle i Vejlovparken har ventet så mange dage på. Ja, faktisk hele 100. Nogen troede aldrig dagen kom. Og når jeg tænker 5, 6, 7 år tilbage, og ligesom zoomer lidt ind på afdelingsmøderne, ja, så var der jo altid et punkt på dagsordenen, der omhandlede helhedsplan og renovering. Mange beboere, de sad sådan lidt og tænkte, ha, den har vi hørt før. De trak sig lidt på smilebåndet, og tilråb, det var der også indimellem. Inderst inden troede mange nok, at det aldrig ville blive til noget. Men nu er vi her, det er i dag, det er her, og startskuddet går. Danmarks største renovering bliver en realitet. Der skal renoveres for mere end 1 milliard kroner. Tænk på, hvor mange penge det er. Bliver det ikke bare herligt? Processen, den har været lang, og den har været sej.
Bestyrelserne har haft et utal af møder med myndigheder, arkitekter, ingeniører og ikke mindst med alle beboerne. Vejen frem til i dag, den har bestemt ikke været nem. Jeg vil gerne sige stort tillykke til afdelingsbestyrelsen for at have kæmpet så stærkt for denne sag, som ikke særlig mange troede på. Beboerdemokratiet, det har været et af de vigtigste punkter hele vejen igennem. Når man tænker på størrelsen af AAB, er det i sig selv faktisk ret utroligt, at afdelingsbestyrelsen hele tiden har formået at have overskud til at bevare det tætte nærdemokrati igennem hele planlægningen. I starten af året, der blev AAB nærmest lammet, da der blev krævet en urafstemning om projektet. Jeg vil da ærligt indrømme, at det berørte os alle, og man befandt sig nærmest i en choktilstand. Så oprandt dagen, hvor resultatet af urafstemningen så endelig kom, og der stod vi nærmest oven på en anden i selskabslokalet for at høre resultatet. Da bomben sprang, og det viste sig, at der var et kæmpe flertal for helhedsplanen, ja, der fik tårerne frit løb fra samtlige i afdelingsbestyrelsen. Det var uden tvivl af både lettelse og også af glæde. Jeg tror, at den periode må have været utrolig svær, men heldigvis endte det jo godt. Domus har i forståelse med AAB's administration og også Ishøj Boligselskab, Landsbyggefond, Kommune og sidst men ikke mindst afdelingsbestyrelsen fået lavet et enestående projekt, som helt sikkert vil forandre Vejlåparken til en helt ny, lys og imødekommende bebyggelse. Studiegruppen den har arbejdet intenst med deres del af projektet. Tænk engang beboere, der har brugt masser af deres fritid for at alle i AAB skal have glæde af det. Infoboksen, som alle har kunne gå ind i og få en masse informationer fra velunderrettede personer. Nu er det så tid til, at første etape af denne Danmarks største renovering. Om ikke ret længe, så skal vi jogge rundt i mudder og alt muligt andet, måske ligesom der er lidt her i dag. Det bliver uden tvivl en stor byggeplads. For mange vil det være generende på mange måder, men når tingene bliver alt for sure og irriterende, så prøv at tænke på det resultat, og så giv et smil i stedet for skæld ud, og husk på, det skal være skidt, før det bliver godt. Ishøj Boligselskab og Dansk Boligselskab vil gerne ønske jer held og lykke med første etape af byggeriet, og selvfølgelig også med resten af byggeriet. Det bliver jo det, der ligesom skal danne rammen om de næste etaper. Vi glæder os meget til at se, hvordan det kommer til at se ud i virkeligheden. Papir er trods alt meget taknemmelig. Den ægte vare er så sandelig at foretrække. Til de beboere, det berører, vil jeg gerne sige, husk smilet. Der står ingen steder, at det hele skal være surt. Det er også de første, der er mest belastet, for det er jo der fejl og mangler skal opdages. Så for at ende op i en succeshistorie, så skal der også lidt møg igennem. Så til sidst så er der kun at sige, at det er en stor dag i dag, ikke kun for jer, men for alle, både i Vejlåparken og i hele taget i Ishøj. Vi i Ishøj Boligselskab og Dansk Boligselskab vil følge jer nøje og håbe, at det hele kommer til at gå let og uden de store problemer. Held og lykke skal lyde fra os, og jeg håber, at alle fremmødte mener det samme. Så skal vi ikke i fællesskab sige tillykke, fordi nu starter det hele. 1, 2, 3. Tillykke! Tak. Thank you.
Jeg vil have andre kæmpe med. Der må der være for det her sted. Til mig selv, for jeg får fred. Skal det blive nu? Hvem er det? Og til reception. Hvor jeg skal. Jeg kigger lidt mester. Nej! Så bare du kommer med i billedet. Bize böyle içine çektiğinde en esen sesi alıyor ama kendini şişiriyor. Det var, hvad vi havde valgt at bringe i denne udsendelse. Vi er tilbage med den direkte transmission torsdag den 8. maj kl. 19 på Gensyn.